Skal jeg ikke filme? Nej, du skal bare lade være, skal du? Det er ikke være sammen. Hvad skal I være sammen? 2, 4, 6, 8? 4 og 4. 5. Og en gruppe med 5. Ja, kan I så ikke være sammen 2 og 2 inden for de grupper der? Det er næsten lidt meget at være 4. Og så lille et projekt. Nej, jeg synes godt, vi kan være 4. Ja, vi er godt. Vi er da lige meget. Vi er gode til at fordele Vi har for det sociale. Vi er bare 25 sammen. Okay. Ja, du overgiver. Ja, okay. I må godt være sammen 4 og 4. Men så skal det selvfølgelig bare være så meget bedre. Udvendig mål. Det vil sige, det er det her udsyn. Det er udvendig mål. Det her er det nye stolp. Nej, det er til. Det var ikke 4,5. Nej, det var op til. Nej, det var slet ikke. Det var 2. Det er det, Det stykke der. så giver vi så 7,75 gange 2. Det er 7,75 gange 0. Og så var jeg lidt langt. en dumme det lidt. Det kan vi jo bare have. Nej, vi 7,75 det er længst. Det er jo Anders. Anders sidder og regner. Regner væk fra Anders. Der er stor diskussion. Hvem kunne følge efter? Der er Andreas igen. Han er selvfølgelig. Så skal vi ikke røve det væk. Røve det der. Jo. Martin. Det var virkelig hårdt. Hej mor og far, hvis der er noget. Nej, det er kun mor. Må jeg gøre sådan, ikke også? Skal lige finde ud af, hvordan? Jeg kan ikke slå hårdt med begge hænder. Hans, ha? Okay, nu koncentrerer jeg mig. Nej, det må jeg ikke. Nej, I står samtidig. Nå, kom her. Og så skal bare blive besluttet. Ja. Hey! Du må ikke give slip til Celia. Nej, men det gør det nu. Går vi over? Skal vi vente at kalde omgangen? Så I står rundt med hinanden igen. Sådan. Anja, prøv lige at filme i den resten med rifle. Nå ja, så er det nok sådan noget ligesom med kosten. Ja, men hvad er det? Ja, Mange timer senere. så er I tilbage igen. Var det ikke næsten sådan? Skal I have løsningen?
Skal I have løsningen? Ja. Der er ikke nogen løsning. Det er, du skal gerne her. Så skal du op over hovedet. Så skal du. Hvad er det, man gør? Du skal starte med at stå sådan. Jeg holder over. Nå ja, sådan er det. Jeg skal op over hovedet. Hvad gør du så? Kun op over. Altså min mave, det kan ikke lide altså. Og så går du med benene over. Nå ja. Det er ben, du har bedst med. Har du det bedst med det ben, Andreas? Hvad? Har du det bedst med det ben? Jeg lige spasset på vandet. Ej, jeg må nok sige, det kan jeg ikke. Jeg tror, han kan. Kom ind. Okay. Det er den rigtige vej. Ui, der er noget på hovedet. Ja! Ej, det var ikke noget vildt det der. Ja. For får de noget motion, hva'? Og man skal lige med mig. Hvad skal jeg nu? Ja, på knæen. Skal du ud? Træk benet ud. Ja. Ja. Helt rundt. Ja. Ned i, ja, ned i overkroppen. Ja. Så er det fast. Så er det fast. Tror ikke, du kan løse det, hvad jeg siger? Ja. Okay. Og jeg var en røvball og hold også. Det er bare med nok. Nu tror jeg, at det er vand. Nu må vi se, hvad de laver. Og så. Så skal du udenom knæet. Du skal udenom knæet. Nå. Det og det. Og Det var bedre. Zoom ind på sokkerne. Både sokker. Både sokker. Så prøv med min mand, jeg gør. Så er der nogen, der ikke er på. Den blinker altså. On. Ja. Du skal gå i bad. Er det nogen til dit hår? Nej, må ikke. Godmorgen. Ej, hvad bliver det i morgen nu? Annette? Mette, skal du blive til hende? Annette! Du skal op! Kig. God. Stop. Jeg er borgen. Lars. Det er morgen spaghetti. Ja. Det er faktisk det. Ej, det er ikke det. Ikke det, han vil ikke op til. Jeg vil ikke have mere med. Og den er ikke ved at tørste nu. Ej, den har Ja, også. du kan da lade det stå, så kunne det da være, den kom.